fester og onani og porno og druk og smøger og sådan. Det virkede ikke mere. Jeg er ulykkelig alene og har egentlig ikke sådan en rigtig forståelse af mig selv. Jeg er en 8-armet blæksprut, mens jeg prøver at bare være her. Altså bare holde ud at være her. Så jeg ringer efter en masse. Og på dag 2 beslutter jeg mig for sådan, der er ikke noget der virker. Der er ikke noget, der hjælper. Sådan. Så hvem er jeg? Hvad er jeg? Så barberer jeg alt håret af hele min krop. Altså ikke mit hår, men alt sådan brysthår, mine ben, mine baller, mine underben. Og så har jeg min kones strømpebukser på. Og så spangulerer jeg rundt i min lejlighed, sådan et par strømpebukser. Og så tænker jeg sådan, måske er jeg en dame. Måske er jeg faktisk en kvinde. Så bare, hvor det var, mand. Altså, så gjorde det ikke en skid for mig. Jeg kan skide godt lide min hår på mine ben. Men det var sådan en fed undersøgelse. Så jeg havde bare lyst til, altså ikke at være mig.